Selvom jeg kommer fra et arbejderhjem, så blev der læst bøger i mit barndomshjem. Og Europas historie fyldte faktisk rigtig meget i min opvækst. Min far talte rigtig meget om Europa. Vi talte meget om 2. verdenskrig, og for at forstå 2. verdenskrig skulle man forstå 1. verdenskrig. Og for at forstå 1. verdenskrig skulle man forstå, hvordan Europa hang sammen. Det var med til at skabe min interesse for historie. Jeg har læst historie på universitetet. Og i dag er den viden helt uundværlig for mig. For at forstå, hvad der sker i Europa, hvad der er for nogle drivkræfter i Europa, hvad der er for nogle kræfter, der bygger Europa op, så skal man forstå Europas historie. Det er en rigtig god bagage at have med sig. Husk at stemme den 25. maj til Europaparlamentsvalget. Og meget gerne på mig. Jeg hedder Christel Schaldemose, nummer 3 på den socialdemokratiske liste.